Okay, så lige før jeg starter den her video her, så vil jeg bare gerne sige tak for den aktivitet på min kanal her. Og jeg har fundet noget nyt musik til min video, så jeg bruger ikke den der Young Homie eller Centuries Fallout Boy. Og vi klarer lige den her på cool, fordi det kan vi. Fordi vi er seje til det. Og det kan godt være, at jeg lyder virkelig, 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 virkelig smadret i videoen. Men det kan jeg ikke. Nå, rip. Men ja. Det var så det, jeg gerne ville sige. Så vi ses ind i videoen. Den kommer. Kør introen for fanden da. Hvad så alle sammen, og velkommen til Lucky Block SG2, er det vel? Det ved jeg ikke helt, men det er jeg lidt at regne med. Okay. Jeg fik Food Lucky i hvert fald, men det har jeg ikke særlig meget brug for. Vi ikke... Ej, så har jeg fået en fucking køder. Ew. Gider jeg da ikke her. Jeg vil ikke have en hund. Og det er på mappet part 72, så det er jo bare rigtig lækkert. Og jeg har min mixed texture pack på, og inventoryen det er fra Demon Pack. Ellers har jeg faktisk stort set lavet resten selv. Tog mig hvad, også en time eller sådan noget, at få mixet sammen. Fordi der var virkelig. Virkelig, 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 virkelig bare kvalitet ting i den her pack. Eller i packen, som jeg har mixet sammen her. Og hvis I vil have den, så skriv en kommentar. Hvad fa? Det er en skød hest, altså. Det var lækkert nok. Okay, sådan der, sådan der. Ud med det, ud med det. På med den der. Eller hvad? Ja. Sådan her. Super godt, hun. Læk, Spike. Yes, super. Det går strålende. Okay, så simpelthen åbne en rare lucky block, tror jeg. Det er kinda. Det er ikke. Så meget har jeg ikke nørdet det her spil. Det har jeg faktisk. Jeg har faktisk nørdet det her lucky block, jeg skal ikke med meget. Nej, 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 det gjorde jeg ikke, det gjorde jeg ikke. Ud med det der gold sword der. Og den her pack her, den er til 1.7.10, og desværre den her server 1.8, tror jeg faktisk den er. Jeg ved det ikke helt. Ej, vel. Weakness, altså. Ud med det. Den der økse der, man. Virkelig rare. Sygt. Sygt nok. Ikke det bedste. Men det er alligevel ting. Det kan jeg ikke bruge. For helvede. Au. Au, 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 au. Er det baseret på mig, dem der?
Kan de virkelig, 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 virkelig komme ned? Det er noget lort. Wow. Okay. Det går faktisk meget godt i det her game her. Bortset fra at jeg får nogle små lag spikes, hvilket ikke er særlig godt. Godt vi har løbet væk fra de der zombier der, fordi de er da godt nok pænt der til. Okay, der var ikke noget dernede, men what the fuck. What the fuck. Den der hund, den er faktisk pænt irriterende. Dø. Lorte hund. Hvad fanden? Jeg er for skrald. Det tager jeg. Okay, super duper. Det gik da strålende, det der. Vi blev da lige en del stacked der i hvert fald. Fik ikke selv noget. Oh, regen. Okay. Eller hvad? Jo, vi laver sgu sådan en der. Kommer der nogen? Nej, det gør der ikke. Okay, en fiskestang. En fiskestang. Jeg tror vi løb den vej, fordi jeg så nogen løb den vej i hvert fald. Smadrer vi lige nogle lucky blocks på vejen. Ja, okay. Okay, den er smadret. Tror jeg, der er vist nok. Ad. Det er læk. Lækker, lækker, lækker. Sådan der 7 players tilbage. Det går da strålende det her game her. I hvert fald, og det er bare 8 minutter plus den intro. Ja. Yeah. Jamen jeg gider ikke hunden. Gå væk. Der er heller ikke brug for det her. Okay, sådan der, og sådan der, sådan der. Ud med den. Fik der lige noget grisekø. Hvad er der hernede egentlig?
Jeg er ikke sådan rigtig lyst til at gå længere ned i hvert fald. Hvad fik vi? Rare Lucky Block. Jeg kan da ikke se noget rare. Jeg ved ikke hvad vi fik der. Faktisk. Og så vil jeg gerne sige tillykke til Naya Mønster. Hun har rundet de 63k. Ej, hvad fuck er det her nu? Hvad er det for noget bullshit? Ad. Ulex. Hun har rundet de 63k. Det er da helt sindssygt af en 6-årig pige. Jeg har ikke mødt nogen 6-årige pige, der er så stor på YouTube. Okay. Ham der vil vi da gerne lige have nakket. Yes, sådan der, og under det her, under det der, under den der. Og sådan der. Så er vi fuld diamond. Det er da fedt nok. Er det som en team? Læk. Hvorfor fanden skal det lægge så meget? Okay, når jeg ikke fejler med nogen, så lægger det ikke. Det er sådan lidt mærkeligt. Tænker jeg sådan lidt. Men det andet er server her, den er jo ikke beregnet til EU-spillere. Bum bum bum. Hvor går vi hen? Hvor går vi hen? Hvor går vi hen? Der er 2 team derovre, det ved jeg i hvert fald. Og den her video her, den kommer ud her i dag den 25. januar, tror jeg det er. Jo, det er det vel. Jo. Og Naya, hun startede altså den 6. december. Nej, den 16. december var det. Og nu er jeg allerede rundet ved 63k. Altså, det er helt sindssygt, altså. Tillykke til hende i hvert fald, det. Og hvis I ikke har sagt tillykke endnu, så gå ind og skriv på ens video tillykke med de 63k. Og så skriver hun måske tak. Yes. Og så skal jeg vel også have optaget en video med Nyborg Gaming på et eller andet tidspunkt i dag eller i morgen, eller hvornår han lige har tid, og hvornår jeg har tid og sådan noget. Ej, nej. Fucking... Hader dem der. De
de så... Blæh. De er virkelig klamme. Amorære, du kan da sutte den. Nej, nej, hvad fanden? What the fuck? Pinligt. Så jeg bare, det var da godt nok pinligt, det der. Den kan vi ikke bruge. Jeg tror, der er en heroppe af. Der er 6 base, så det burde der være. Og hvis jeg kommer imod det der team, kom til spawn for et team. No thanks. Oh my god. Footlock, yes, jeg skal give dig der footlock, det skal jeg da nok give dig med. Fanden er det for noget pis, den giver mig, altså det... Det er ikke godt nok, mand. Kom til spawn for at fight. Not really. Jeg får da bedre og bedre ting efterhånden, ja. Wither skrald. Vi går bare samme rundt igen, synes jeg. Men det er ordentligt fedt, at vi er allerede fuld diamond. Og vi har været 16 minutter deathmatch. Oh my god. OMG. Are you guys... Yeah. Okay, jeg skal lige tjekke om det der, det er team der er spawn. Hvilket jeg sådan regner med det er. Holy moly. Er det 20, eller er det 5-mandsteam? Nej, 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 nej. Fanden med nej. Okay.
fuck. Don't fucking team DM. Oh my fucking. Oh my god, nå, det var den her video her, jeg kom i deathmatch, så ja, jeg havde vundet, hvis de ikke havde teamet, så yes, ses i næste video, hej hej.